Halløj derude i det ganske landets land. Jeg er på Dagsdag, og det her det er The Product Experience. Hvis der er nogen af jer, der er enten har kommet hjem fra skole, eller er bare træt af det her lockdown, jamen, så kommer og se livestream lige om lidt. Jeg kommer til at spille en masse Defiance, som er et helt nyt spil, som kom ud for et par timer siden. Og jeg har spillet en lille smule, der kommer også en video på min kanal om det her på et eller andet tidspunkt, hvor jeg viser spillet frem. Og så kan det godt være, at vi skal spille noget andet spil også. Men nu skal vi lige spille det her spil i hvert fald. Så kom ind og se Defiance, og hvis I vil se, hvad det er for et spil, jamen så gå ind og søg på Defiance på Steam, og se, hvad det er. Det er Trian Worlds, der har lavet spillet. Det er det samme, som har lavet Rift, og det er det samme, som... det er Rift, de har lavet. De har vist også lavet et spil... hvad det hedder? Det er også sådan et MMO. Secret World, tror jeg, det hedder, de har lavet. Men kom ind og prøv Defiance i hvert fald, eller kom ind og se Defiance, og join mig i chatten. Så vi ses lige med. Hurra!